altid hende, som ligesom den sakkede bagud og ikke kunne følge med til træning, men så lå jeg altid nørklet med et eller andet. Og i sidste ende tror jeg faktisk, det er det, der har gjort mig allerbedst. Jeg ved, hvordan jeg skal bevæge mig i vand. Piger og drenge, velkommen til. Mit navn det er Daniel Johannesen, og jeg står bag Water.dk. Men i dag skal det faktisk handle om en helt anden. Nemlig den danske verdensrekordholder på 200 meter brystsvømning, Rikke. Velkommen til. Tak. Nu befinder vi os jo i en svømmehal. Der har du måske ikke været så meget her på det sidste. Hvorfor har du ikke det? Lige omkring der den 14. januar, der installerer jeg min karriere. Siden da, nej, der har jeg faktisk ikke været så meget. Så de sidste 3 måneder har ikke været særlig meget i svømmehallen. Og de foregående måske 15 år, der har du været måske hver dag. Uafbrudt, ja. Uafbrudt, ja. Hvor mange år er der gået, siden du startede dengang til hvor du stoppede her? Det er faktisk 24 år. 24 år alligevel? At jeg har svømmet. Altså fra at vi snakker om, hun startede på det lave, på altså lejerplask, og så helt til, ja. Til en verdensrekord. Ja. Som der ikke er særlig mange efterhånden, der har. Og du, ja. Du har den stadigvæk? Ja, og det er faktisk en af de rekorder, der er stået allerlængst tid nu. Når du i dag ser tilbage på den her, i hvert fald 10 år, hvor du har været på virkelig verdenstoppen, hvad er det så for en oplevelse, der ligesom skinner bedst igennem, og hvad kan du mest huske? Det er det selvfølgelig også for mig selv, der er det verdensrekorden, der skinner igennem, og den her dag i august, hvor sådan alt bare klappet, hele stadion rungede, ikke? Ja. Så det er helt klart enormt vigtigt for mig, men der er egentlig også noget andet, der er enormt vigtigt for mig, fordi at da jeg startede med at svømme international svømning til ungdoms-OL, det var faktisk allerførste gang, hvor jeg begyndte at svømme brystsvømning. Okay. Fordi, hvad var du før det? Jamen, der var jeg rygcrawler. Der var du rygcrawler? Og der er rigtig, rigtig mange, der tror, hun har bare altid kun svømmet bryst, og det er det handler om. Og vi fokuserer så meget på, at de unge svømmer skal svømme noget bestemt, når de er unge. Men jeg var altså 14-15 år, før jeg begyndte at svømme brystsvømning. Og det var faktisk kun ved det tilfælde, at vi skulle stille en medleyholdkamp. Okay. Og så lige pludselig så var der en af pigerne, som ikke var helt hurtig nok i hendes brystsvømning. Og så besluttede vi egentlig, hun ville være hurtigere i ryg, og jeg ville være hurtigere i bryst. Og så prøvede vi det, og så var det sådan. Hvad tror du så, der har været afslagsgivende i forhold til, at du har nået de resultater, og måske andre ikke har? Hvad du har gjort specielt? Altså en ting, som jeg altid har gjort, det har været, at da jeg startede som helt ung, der havde jeg fokus på, at teknikken skulle være rigtig. Der var rigtig mange, der havde fokus på meter og meter og meter, men der var jeg bare ikke. Og jeg var altid hende, som ligesom den sakkede bagud og ikke kunne følge med til træning, men så nåede jeg altid nørklet med et eller andet. Og i sidste ende tror jeg faktisk, det er det, der har gjort mig allerbedst. Jeg ved, hvordan jeg skal bevæge mig i vand. Man har kendt Rikke som hende her, der havde et mega kraftigt benspark og kom langt på sin armtag. Og man har altid set, der bare glidt forbi konkurrenterne. Ja. Det var måske også sådan, du oplevede det til VM der, hvor ja, du altså, tog dine verdensrekord. Jamen helt klart. Jeg har jo altid... Det har været lidt svært for mig. Min indre konflikt har altid været, at jeg glider meget, og jeg hele tiden ser, at de andre ligger der og sprøjt ved siden af mig. Jeg føler bare, at de giver meget mere gas, end jeg gør, men det gør de jo ikke, for jeg er så effektiv. Ja. Og mine principper har altid været, jamen, prøv at øge din fremdrift, men minimere din modstand. Og hvis du hele tiden arbejder ud for det, så har du det bare vildt godt i vandet. Har du haft nogle andre oplevelser til måske til OL eller VM, hvor der er sket noget sjovt? Nu har jeg faktisk prøvet rigtig meget selv at være den, der sådan er blevet svømmet ned til de store stævner, fordi man skal lige lære reglerne at kende. Det værste, der er sket, det var faktisk en gang til DM i opvarmning, hvor det er, at jeg ligger og sparker til, og så havde jeg ikke set, at Victor Bromer kom og svømmede, som så resulterer i, at jeg bare giver den ordentlig gas i bensparket. Jeg rammer ham lige i hovedet, lige på brillen, og det, han har sådan nogle af de der meget skarpe briller på, så han får en flænge i øjet, og jeg får en flænge i min fod. Det, jeg altid plejer at afslutte det her med, det er lidt, at jeg har det speed test med. Jeg har 2 muligheder med, og du må kun vælge den ene af dem, og så skal du ellers bare tage den, du føler bedst for. Nummer 1, rygcrawl eller butterfly? Rygcrawl. Rygcrawl. Helt klart, rygcrawl. Morgentræning eller aftertræning? Aftentræning. Morgentræning. En værmsekort eller OL-medalje? Værelsekorten. Helt klart. OL 2012 eller 2016? 12. 12 klart. Helt klart 12. 12 var så fedt. Det gik jo vildt godt. Altså, jeg kommer der til mit første OL. Jeg er helt op at køre for det øjeblik. Jeg sådan træder ud af bussen og får den her akkreditering, og det hele er bare mega cool. Og vi har også fået at vide sådan, nu skal I lige chill, ikke? Okay. Nu skal I ikke være for meget op at køre. Og jeg var sådan, det her det skal bare nydes. Langbane eller kortbane? Langbane. Klart. Det havde jeg også forventet.
Paulus Wildeboer eller Nick Jura? Paulus. Paulus? Ja. Han var ligesom en, der trænede os helt vildt hårdt, men i og med, at han gjorde det, så lærte man også en masse om sig selv. Ja. Og så vidste jeg bare, lige meget om jeg havde succes eller fejlet, så var han der. Ja. Han greb altid en, og alle de hårde perioder, man gik igennem, og alle de hårde ting, der blev sagt og gjort, og hele det her miljø, der bliver så intens. Man har jo hørt ud fra, ja. Ja, og man vidste bare, jamen, han ville aldrig gøre noget for at skade en. Lad os slutte af med og prøve at give super godt råd til de kommende superstjerner, der skal tage Danmarks verdensrekorder. Hvad er den vigtigste læring, du ligesom har lært under de her 24 år som svømmer, som du ville måske have elsket og vidst på forhånd? Jeg vil helt klart råde jer til derude, at I husker at nyde alle jeres sejre. Og det er fint nok at blive ked af det, hvis det ikke lige går som håbet. Men smid det væk, og så samle alle de gode ting i bagagen. Og husk lige at få armene op en gang imellem, lige at nyde det, fordi lige pludselig så er I videre. Lad os håbe, der kommer flere danske verdensrekorder ind til den. Ja, flere arme i vejret. Flere arme i vejret, ja. Og din verdensrekord beholder. Det må vi håbe. Det må vi håbe, og ellers så tænker vi, du kunne være ret fedt, hvis du er en dansker, der lige kunne snige sig ind om lige at... ja.